Og action. Og godmorgen og god søndag. Det er 7:15, det var den for lidt siden. Jeg har lige ude at få noget vand i håret, så nu vil jeg få noget lys og luft her. Så jeg lå og så Netflix, men skulle jeg lige lægge mig på siden og lunde lidt, som jeg har gjort flere hundrede gange, så vågner jeg i dag. Men der er stadig del lommer i min lejlighed, så jeg lægger os Netflix. Det gjorde jeg i hvert fald i går. Af den der American Horror Story. Og jeg klipper sig bevægur til, kan jeg se. Men lad os bare fortsætte dagen. Så sådan er det jo, når man ikke har været fuld, så vågner man jo bare og fortsætter sit liv, så det er så dejligt. Det er altså ikke så rart at vågne, hvis man har drukket sådan så helt fuld. Og dårlig og sådan ting, så det er altså ikke rart at vågne om morgenen. Det synes jeg i hvert fald ikke. Så det hjælper der mig rigtig meget nu. Jeg har valgt at tage en pause med at drikke alkohol. Men jeg kan sagtens drikke, man skal så bare ikke drikke så meget. Så man kan jo sagtens drikke en øl eller to øl, det bliver man jo ikke fuld af. Eller tre øl på en lang aften. Man bliver ikke meget fuld af at drikke tre glas vin på 5 timer eller sådan noget. Så. Men det er jo tit sådan, at det udvikler sig. Så drikker man mere og mere og mere, til sidst så man kløver fuld. Det er sådan, det er. Åh, så kan det derfor kan det være nemmere bare, ved du hvad, så drikker jeg så bare, ikke? Når det har været udviklet sig sådan, at man kun har tænkt sig at drikke 2, 3, 4 genstande, og så ender med, at man drikker 10. Yes, nu er jeg op. Den er 10:08. Jeg vil bare fortsætte med at se Netflix, og så har jeg en medisterpølse, jeg kan stege i aften. Jeg kan også stege i morgen, men jeg tror, jeg må lave den i aften. Det var derfor, jeg tød den op, for så man har noget at se frem til. Så det kan jeg gøre i eftermiddag. Jeg tror ikke, jeg skal gøre det til sent. Jeg kan gøre det klokken 5 i eftermiddag, eller sådan noget, 5-6 stykker. Med noget ris og bearnaisesauce. Men der sker ikke rigtig noget, det gør der ikke. Men det lægger jeg jo heller ikke sådan skyld på, så. Nu må jeg lige lufte ud. Der behøver man heller ikke skyld så meget. Men jeg får ikke af de dårlige ting. Der må godt ske noget af de gode. Med at man får betalt sine regninger, og man får købt de ting, man mangler til sit hjem og til sig selv. Det må der gerne ske noget mere af. Yes, men jeg er oppe igen. Klokken 10:00. Jeg vil fortsætte mit liv. Og min dag, der sker sådan ikke så meget, men det er sådan er det i mit liv nu, at der ikke sker noget, sådan vil det være lang tid, så længe jeg går og afdrager på alle de lån, det er sådan der at gå og kigge frem til nu. Jeg får selvfølgelig nogle penge her den første, men de er jo brugt, og de er jo brugt til regninger, jeg skal betale afdrag. Det er de næste halvandet år, er mine penge sådan set brugt. Der er kun lidt penge tilbage til Netto, så lidt lompenge, så yes, jeg skal ikke ud og låne en masse. Jeg har jo lige lånt 2x50.000 for i april måned, hvor der bliver, det bliver altså ikke, det er ikke penge, jeg har brugt. Det er brugt til at betale nogle lån ud med og kaste det.
Så det var lige små 10.000, der var tilbage, 100.000, som jeg shopper for. Plus med kassekredit. Så yes, må jeg hygge mig med at forsøge at betale nogle penge ind på min kassekredit. Så det er sådan set, hvad jeg skal resten af året og starten af næste år. Så det er nok ikke det mest spændende, så det må jeg da være med en anden gang og shoppe på min kassekredit. Yes, kan I have en god søndag, og jeg vil uploade det her. Kort.